Bum. Ud. Jeg er ja. Nej, du skal jeg går til Remo. Du skal hele. Jam. Nej, nice, sådan. Ja. Jeg er ikke nogen match, jeg kipper. Jeg er 33 byg. Jeg giver dig. 20. Ikke dø. Nej, nice, storm. Ved du hvad? Mors. Der er sabel. Ja. Der er en på vores højre. Jeg kigger med. Nice. Jeg går ned på højre side. Jeg over ham. Død. Ja, han er konet. 28. Jeg er død. Jeg chiller. Det var ham. Jeg går bag dem. 28 hvid. Han prøver at gå ind i tunnelen. 28 hvid igen. Bliver skudt for siden. Men først pop din banan, når du tager de der 30 liv, okay? Gå for det. Mekkets alt. Oh my. Byg hår. Fint, du får stadig lootet. Tag lootet, tag lootet. Du er good. 3 Mekkets for alle massen. Flubberfish. Nå, lige meget. Cap. Byg. Please. Tak. Dønne. Pull her back. Kinda. Jeg er mange i zonen. Kan du komme ud på det gamle loot, eller lige meget? Skal du ned? Nice. Bare kom ind. Brug wood, når du løber. Du skal ind. Byg. Nice. Pas på den der. Ja. Hvor det? Så jeg kunne bare se det på den der person. Ja. Du kan også spille noget zone. Nice. Byg. Den spiller langt. Der er to. Bare sådan make-hættet. Pop make. Og jeg er dem puller back. Chiller. Du har mats. Byg en rainbow der bare. Eller byg. Nice. Farm det der tre, hvis det er. Ordentligt. Top 6 lige nu. Kun 2 dues. Nice. Gør det igen på den der væg også. Bare pop nu. Nice. Nej, der er virkelig ingen sounds. Du er en. Jeg markerer næste zone. Pull tilbage. Åh, jeg markerede ikke. Bare awareness på, at der ikke er en Travis Scott og jumper der igen. Du kan altid spille solo, ikke? Top 5 nu. 4. Stadig 2 duos. Og en solo ud af dig. Du er stadig 5 byg. Nice, for det. Byg. Du fik intet af det. Ud for det. Nice, du fik det. Du har kun cypheren. Du er et virkelig dårligt spot. Ja. Jeg ved ikke helt. Du er boksen på dem. Kom igen. Ja, kom. Over os. Kom.
Jeg popper en splash, og så popper jeg vilde fest, når vi går. Popper lidt nu. Kig hejt. Ja, så. Død, død! Go! Vi har den. Hvis det er en solo, har vi den. Vi har den, vi har den. 9-7, død! Død! Jeg fisser. Jeg holder på at tage den. Go, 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 go. Du fisser. Vi er oppe, vi er oppe. Kom her, kom her, kom her. Ja. Jeg bygger, jeg bygger. Jeg fisser. Kom her, kom her, kom her. Åben, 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 åben. Jeg popper masser af splashes, bare holdes front. Kom her, kom her, kom her. Jeg har så mange splashes. Jeg popper lige mine selv. De kigger, de kigger, de kommer til at fisse. 29, 29, død, nej, et liv, sorry. Kom her, kom her. Jeg gør sådan, at så fisser lidt mere. Jeg har taget nogle hårde. Skal jeg gå ned og connect? Det gør jeg. Jeg har ikke mere fisk, giv mig med din fisk, please. Kom her, Lux. Ikke. Jeg skal bare lige fisse. Ja, alle chiller for meget. 9-7, Kringer. Lær, lær, lær. 9-7, 51. Straight front. Lige under, slå ind under sit fisser. Back. Ja. Ja. Jeg prøver at kigge på noget. De svømmer der. De er good. De har helt deres tarp. Svømmer der. Ja. Bare gem dit heal off nu, ikke? Hvis du kan. Jeg har to splashes. Ja. Burde vi gå ned, frag? Ja. Nice. Bag mig, bag mig, bag mig. Jeg ved ikke om der er nogen der claimer den eller et eller andet. Jeg er bare. Jeg fisser, jeg fisser. Pas på hans ryg. Det var det. Ja. Nice. Død. Jeg går ned. Okay. Du skal. Jeg går ud til Rebo. Du skal heal. Nice sleep.